Hvordan sluttede året for Spardanmark Invest? Hvordan forløb året? Og hvad er vores forventninger til udviklingen på de finansielle markeder i 2026? Det er indholdet af den her video, og jeg beklager på forhånd, at den er lidt længere, end den plejer at være. De 4 afdelinger under Spardanmark Invest leverede afkast på mellem 4,2 og 5,8% i 2025, og vi rundede 8,4 milliarder under forvaltning. Det er vi særdeles stolte af. Samlet set sluttede året egentlig ganske flot og klart bedre end frygtet. Efter Trump havde stået og viftet med papskiltet over toldsatser tilbage i april måned, gik der et chok gennem de finansielle markeder. Aktierne faldt, dollaren faldt og renterne steg. Og for en stund tog frygten over. Heldigvis endte det ikke helt så galt. Toldsatserne blev mindre end først annonceret, og aktiemarkedet genvendte fatningen. De globale aktier steg 8,5% sidste år. De amerikanske steg også ganske pænt, men et dollarfald på 13-14% gjorde, at en dansk investor måtte nøjes med godt 4% i afkast. Bedre gik det for de europæiske aktier, der steg omkring 20%. De danske aktier kunne ikke helt følge trop. C25-indekset steg godt 5%, og de 7 store amerikanske teknologiaktier, Magnificent 7, steg 10% yderligere i 2025. Den europæiske centralbank sænkede renten med 1 procentpoint i første halvår af 2025. Den amerikanske centralbank sænkede renten med 0,75 procentpoint i andet halvår af 2025. Pengepolitikken er altså gradvist blevet lempet i takt med, at centralbankerne har fået nogenlunde styr på inflationen. De lange statsrenter har bevæget sig lidt uensartet. Den 10-årige amerikanske rente er faldet en halv procentpoint, mens den tilsvarende rente i Europa er steget en halv procentpoint, og i Danmark faktisk lidt mere. Både virksomhedsobligationer og emerging markets obligationer leverede fine afkast. Vores forventninger til 2026 er positive. Den globale vækst i 2025 forventes at lande lidt over 3%, og forventningen for 2026 er cirka den samme, altså vækst på mellem 3 og 3,5%. Den europæiske centralbank er færdig med at sænke renten, så vi forventer ingen rentesænkninger herfra. Tværtimod kunne næste bevægelse være opad, men nok først i 2027. Til gengæld kommer den amerikanske centralbank til at sænke renten yderligere. Forventningen er, at centralbankrenten i USA skal ned mod 3% i løbet af året. Den lempeligere pengepolitik får følgeskab af en mere ekspansiv finanspolitik i 2026, særligt i USA, Tyskland og Kina. Store offentlige investeringer i blandt andet infrastruktur og forsvar, og dertil kommer store private investeringer i f.eks. kunstig intelligens, datacenter og energi. Pengepolitik, finanspolitik og investeringer vil understøtte væksten. Og med det bagtæppe forventer vi, at man som global aktieinvestor ser ind i et godt investeringsår, altså aktierne stiger yderligere. De lange renter forventes at ligge nogenlunde uforandret, når vi fejrer nytår næste gang. De største risici for 2026 synes at være den anspændte geopolitiske situation. Chancen for en våbenhvile i Ukraine i løbet af 2026 er lige nu 50-50, så vi forventer desværre, at krigen fortsætter. Det samme gør Ruslands hybridkrig mod Europa, ligesom vi forventer yderligere politisk støj fra Washington. Hvis du vil vide mere, så gå ind på vores hjemmeside spardanmarkinvest.dk eller kontakt Sparekassen Danmark. Vi hjælper dig gerne med at finde ud af, hvilken af de 4 afdelinger, der passer bedst til dine behov og ønsker. Da afdelingerne er børsnoterede, kan du også finde dem i din net- eller mobilbank. Og husk, at historiske afkast ikke er en garanti for fremtidig afkast.